At lokke en krage eller en skade ind i fælden er ikke det nemmeste. Men heldigvis er de sky fugle også meget nysgerrige. Så vi skal bare være lidt opfindsomme. Men følg med her, hvor Jesper Ihlemann fortæller om lovgivningen og opsætning af en fælde. Så har vi tilladelsen i hus, og den giver os mulighed for at regulere krager og skader fra den 1. februar og til midten af april. Og i nogle tilfælde vil man også kunne opnå tilladelse til at fortsætte den regulering resten af måneden ud. Regulering kan foregå ved beskydning, men altså også som det, vi skal snakke om her, med brug af de her skadefælder. Skadefælderne er begrænset af nogle overordnede størrelsesforhold, som betyder, at den ikke må være mere end 60 cm høj, 60 cm bred og 2,5 meter lang. Det er de samme overordnede mål, som gælder for fælder til rovpattedyr. I det her tilfælde er den noget mindre og noget mere handy at arbejde med i terrænet. Og det man så kan sige, ud over de ordnede mål, er, at indgangsåbningerne i det tilfælde, hvor vi har klappen i enden af fælden, som her, hvor den er skråtstillet, den må være 40 cm bred og 60 cm lang. Andre fælder, Larsenfælder, kan man se, har en indgangsåbning, der sidder i toppen af fælden. Og er den placeret oven på fælden, så må den ikke være mere end 40 gange 40 cm. Så kan man stille sig selv et spørgsmål. Hvor henne på terrænet skal jeg placere de her fælder, for nu også at have størst mulig chance for at fange noget i dem? Det er klart, at man som udgangspunkt skal vælge at sætte dem de steder, hvor fuglene færdes til daglig, hvor man ser, de flyver omkring. Og det, som så også er vigtigt, det er, at fuglen har mulighed for på afstand at betragte fælden og konstatere, at der er fred og ro omkring den. Det betyder, at man helst skal placere den i nærheden af levende hegn, skovkant og haver og lignende steder, hvor fuglene kan finde sådan gode, høje udsigtstræer, som vi har bag os her, og altså kan blive fortrolig med fælden på afstand. Krager og skadefælder som den her kan man købe færdige, og der skal man være opmærksom på, at de overholder de krav, der er til dem her i Danmark. Man kan godt finde fælder, og det gælder også rovpattedyrfælderne, som ikke umiddelbart er lovlige til brug i Danmark, så vær opmærksom på det. Men som I også kan se, så er det en relativt simpel opbygning, og man kan sagtens selv stå og skrue sådan noget her sammen. Man skal så være opmærksom på, ud over de her grundlæggende mål, skal man sørge for jer to ting. Det er, at fuglene, der måtte gå i her, hvor vi har to rum, ikke kan komme i kontakt med hinanden. Og det opnår man altså ved den ene tråd, som sidder her. Udover det, så skal man være opmærksom på, at fuglene ikke må kunne komme til skade i det øjeblik, at fælden klapper. Nu skal vi have sat fælden til fangst og sikre os, at den står stabil, så vi er sikre på, at den også fungerer, som den skal. Jeg vil gerne kamuflere bunden herinde lidt, for at den her trådbund ikke er så tydelig og så fremmed for fuglene at skulle træde ind på. Det gør med lidt græs sådan her. Og selvfølgelig ikke på en måde sådan, at den ikke kan klappe, som den skal. Med hensyn til lokkemaden, så er det til skade og kraver umiddelbart æg, der fungerer bedst. Men der er plads til at bruge sin fantasi. Kan man måske også i nogen udstrækning for eksempel gøre ved brug af lidt sølvpapir, som i nogle tilfælde kan være det, der gør udslaget og får dem til at hoppe i. Og det er sådan, de her fugles, i hvert fald nogle af individernes interesse for det her, der skinner lidt. Nogle ting, de gerne vil samle sammen. Men æggene er gode at bruge, og dem placerer jeg et par stykker af her i bunden af fælden. Og det er så ikke nok, for man skal ikke forvente, at fuglene umiddelbart hopper derind. De vil gerne lokkes lidt mere, og derfor vil jeg lægge et æg uden for fælden, sådan at de kan komme og snuppe det uden at skulle for tæt på vores installation her. Og det sidste æg, det vælger jeg at slå halvt ud, sådan at man kan se blommen og alt det lækre, de nu får adgang til, hvis de hopper i fælden. Det man skal huske, når vi snakker om det her med lokkemaden til de fugle, det er, at man må ikke bruge kød eller ådsler. Og det må man ikke, fordi vi derved risikerer, at der hopper rovfugle i de her fælder, og det skal ikke ske. Så har vi alle delikatesserne på plads, og mangler bare at placere udløsesystemet. Udløsesystemet består af en trædepind, som vi lægger herind, og som er den, der egentlig
udløser fælden, når fuglene de hopper ind efter æggene. Vi har også en bærepind, som jeg i det her tilfælde har lavet af en gren. Og den har vi skåret igennem på den her måde, sådan at den knækker sammen, og vi ikke risikerer, at fælden står en lille smule åben, selvom den er klappet. Når vi deler den her bærepind i to stykker, så er det for at sikre, at den falder fuldstændig sammen i det, fælden klapper, og altså ikke kommer til at stå i vejen for lågen, så den er fuglen, at I kan hoppe ud igen. Så kan vi lige prøve at se, om systemet virker, som det skal. Når man har fået sat sin fælde op, så er der nogle krav om overvågning af den. Det betyder, at man skal kigge til de her fælder minimum to gange i døgnet, det vil sige om morgenen og om aftenen. Og når jeg siger om aftenen, så skal det være så sent, at fuglen er gået til natsæde, så man ikke risikerer, at en fugl kan hoppe i efterfølgende og skulle sidde der natten over, hvor den jo nemt kan blive byttet for rovdyr. Man må gerne erstatte det her fysiske tilsyn med fælden af en eller anden form for elektronisk enhed, der overvåger fælden. Det kunne fx være et vildkamera. Og der er så nogle de samme krav til kameraerne, mensom til en statusbesked morgen og aften, som der jo er, når man selv overvåger den. Anvender man de her elektroniske enheder til overvågning, så er der et krav, at man sikrer sig, at de fungerer, som de skal. Det betyder, at man de første tre dage, hvor fælden er været sat op, og man har den her elektroniske overvågning på, skal tilse den mindst én gang i døgnet. Udover den generelle jagttid på kraver og skader, så kan man i de egne, hvor man vurderer, at de gør skade på den øvrige fauna, regulere de her to arter efter forudgående tilladelse. Det betyder, at man med tilladelsen i hånden kan regulere den enten ved beskydning eller ved brug af fælder, som den vi sidder ved her, i tiden fra den 1. februar frem til den 15. april. I enkelte tilfælde også resten af april.